Tak fordi jeg må komme her i dag og fortælle om CHOSA, sorry. Jeg hedder Claus Friesenberg, jeg er co-founder og Chief Business Officer i CHOSA. Og jeg er jo glad for, at ABG nu er han lige gået ud, men han introducerede jo hele life science-området med Keytruda som værende nummer 1 område inden for life science som det største produkt. Og derefter kom obesity. Nu har vi haft en lang og spændende snak her, både fra ABG og fra Guber omkring obesity. Og nu skal vi så ind i onkologiområdet og immunterapien, netop der, hvor Keytruda de agerer. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for at få lov til at fortælle om. Jeg skal også lige sige, at CHOSA, vi har eksisteret i 4-5 år. For 2,5 år siden, der blev vi noteret på Spotlight i Sverige, og er noteret fortsat deroppe. Så det er lige kort, men vi arbejder faktisk og har kontor herovre på Bio Innovation Institute over på Tagensvej. Og det jeg vil fortælle om i dag, det er den teknologi, som vi besidder, hvor vi faktisk i det område, hvor Keytruda agerer, har mulighed for at forbedre impacten, resultaterne hos patienterne med mere end 80%. En kæmpe differentieringsmulighed for alle aktørerne i det her marked, et marked, som forventes i 2030, også at nå op på niveau med det, som vi hørte om før, altså 150-200 milliarder US dollar om året. Jeg vil lige starte med at fortælle lidt om, jamen, hvordan foregår det, når en patient får kræft. Hvad er det så for en proces, at patienten er igennem? De starter med nok at have nogle symptomer, så er de igennem en diagnose. Det kan være gennem nogle prøver, det kan være billeder eller hvad det kan være. Det kigger deres læge på, og så kommer de med en behandlingsplan. Så bliver patienten behandlet, og så følger man i Danmark. Der har man sådan hver 8. uge, så bliver man scannet, og så ser man på, hvad der er sket med tumoren. Eller tumoren, er den vokset, er den stabil, er den faldet? Og hvis den er faldet, så er det typisk bevis på, at produktet det fungerer, og så fortsætter man en cykel mere. Hvis den begynder at vokse, så skifter man over til et nyt produkt. Der, hvor vi er medspillere, det er i forhold til den her del herover. Vi hjælper lægen med at beslutte, hvad er det for et produkt, der er relevant for en given patient. Hvad er det overordnede problem inden for kræftbehandling? Det er, at ca. 75% af de patienter, som bliver behandlet med et kræftprodukt, de har ikke gavn af det. Tumoren den forsvinder ikke, den bliver ikke mindre, den vokser faktisk. Til gengæld så har patienten alle bivirkningerne. De har også, at de skal så igennem en periode, hvor de skal se, om det her produkt det fungerer. Og i den periode, der kan de jo så ikke hoppe over på et andet produkt. Så de mister noget tid. Og så har vi nogle voldsomme omkostninger til sundhedsvæsenet. Så det er ligesom de overordnede problemer, som vi arbejder med inden for onkologien. Hvad er det så, vi kan? Jamen det, som vi gerne vil, det er faktisk, at vi vil godt hjælpe lægerne med at komme med nogle beslutninger, få mulighed for at tage nogle beslutninger, som er drevet af biologi og ikke gætteværk og bare erfaringer. Vi hjælper dem med at få et databaseret grundlag for at kunne sige, jamen det her produkt, det er der faktisk stor sandsynlighed for, at du har gavn af. Vi har udviklet en DRP, en Drug Response Predictor, som er sådan en multigen algoritme, som forudsiger, om en patient, eller hvor stor sandsynlighed der er for, at en patient har gavn af cisplatinbehandling. Og det er faktisk også et vigtigt point at komme med her og sige, at det her det er cisplatin, vi taler om. Cisplatin er det mest udbredte anticancerprodukt, der findes. Det er patent, det er 50 år gammelt, men der er bare ikke nogen, der kan forudsige effekten af det. Og det er det, som vi er i stand til. Vi har identificeret de 205 gener, som er med til at bestemme, om du har gavn eller ikke gavn.
Vi har identificeret de 100 gener, som bestemmer, om du er sensitiv, og de 105 gener, som bestemmer, om du er resistent. Og det er det, som vi er de eneste, der har gjort i hele verden. Og derfor så er det også, vi kan sige, at vi har mulighed for at give en evidens, en datadrevet beslutningsgrundlag til lægerne for, om det her det nu er sandsynligt, at det virker for dem. Og hvorfor er det så interessant i forhold til Keytruda? Fordi det her det er der ikke noget med Keytruda at gøre. Men faktum er, ud af de 60 milliarder US dollars, som der er blevet omsat for i år, eller i 24 inden for immunterapi, der har Keytruda, de har solgt for de 45 milliarder dollar af det. Så for Merck, som ejer dem, der er det deres cash cow. Men ud af de 60 milliarder dollars, som der er blevet omsat inden for immunterapi, der er halvdelen af det givet som kombinationsterapi, hvor at det er immunterapi sammen med et platinprodukt. Det vil sige sammen med kemo. Så det vil sige, at vi kan nu i halvdelen af det her kæmpe marked, der kan vi gå ind og være med til at identificere, om en given patient har sandsynlighed for at have gavn af immunterapien eller ej. Hvordan fungerer det? Det fungerer med, at vi får en biopsi fra patologen på hospitalet. Den analyserer vi, så giver vi dem en score, så patienten får en score fra 0 til 100. Hvis de får en score, som hedder 100, så er der rigtig, rigtig stor sandsynlighed for, at de har gavn af den her behandling. Hvis de får en score, som er under 40, så skal de faktisk ikke have. Så vil vi faktisk anbefale, men så er det bedre, at I undgår at spilde tid på det her produkt, så skal I hoppe over til noget helt andet med det samme. Og det bruger vi så som en hjælp til lægerne, når de skal lave den her personaliserede behandlingsplan, som jeg talte om indledningsvis. Hvad er det, hvad har vi? Vi har desværre ikke en deal. Vi håber ligesom Gubra lige om lidt, fordi vi bevæger os i et marked, som har samme attraktivitet som Gubra. Og jeg sidder jo bare med længselsfulde øjne og kigger på de tal, de har, den deal. Men der er vi desværre ikke helt lige så langt. Det håber vi at komme. Vi er de eneste i verden, som er i stand til at forudsige den her sandsynlighed for effekt af platin. Vi har kørt 2 studier på lungekræft, og vi har 1 på brystkræft. Derfor en helt anden grund til, at jeg synes, det er mega spændende at være her i dag, det er faktisk, at vi lige nu har data rullende ind på vores laboratorier på vi kalder det et KOL, 2 Key Opinion Leader, 2 studier, som vi har i gang nu her. Der har vi data rullende ind fra en af Europas største forskningsorganisationer nede i Schweiz, hvor vi har fået adgang til mere end 200 lungepatienters data. Vi får dem sendt op til os. Vi ved ikke, hvad effekten var af deres behandling. Vi kører deres biopsier igennem vores analyse, og så sender vi svaret tilbage til schweizerne, og så sidder de og sammenholder og siger, okay, det var det, der var outcomet. Hvad er det, I har forudsagt? Og vi sendte en pressemeddelelse ud her for 3 uger siden cirka, hvor at vi kommunikerede, at her slut Q2, det vil sige inden vi går på sommerferie, der har vi mulighed for at annoncere readoutet for den her studie. Det er et studie, vi har arbejdet på rigtig, rigtig lang tid på at få adgang til, og hende, som er leder af det, Solange Peters, hun er en af verdens mest anerkendte kræftlæger, og det, at vi er kommet ind hos hende, har åbnet en masse døre. Og hvorfor er det så interessant, den her kombinationsbehandling, som jeg taler om her? PDL1-markedet, det forventes, det er som sagt 60-70 milliarder US dollar i 24. I 2030 der forventer vi, at det er over 150 milliarder dollar. Der er i dag 11 produkter, som er blevet godkendt af FDA, og der er 20, der er på vej ind i markedet. Af dem, som er godkendt, der er Keytruda langt det største, så er der noget, der hedder Opdivo, Tecentriq. De her 3 produkter, de står for 95% af markedet.
Og så er der altså 8, som deler 5, og lige om lidt er der 20 andre, som er på vej ind. Så det betyder, at market space, det bliver mere og mere hårdt. Der bliver større og større konkurrence. Og det, der er kendetegnet, det er, at deres mechanism of action, den måde, alle de her PDL1'ere, de fungerer på, den er for 95% vedkommende den samme. Det vil sige, at de har den samme effekt. Der er ingen forskel på de her snart 30 produkter, som er derude. Den differentiering, den kan de få, hvis de arbejder sammen med os og bruger vores teknologi. Derfor synes vi, at det er mega spændende. Derudover, pembrolizumab, det er faktisk Keytruda. Nivolumab er et af de andre to, de går ud i 28. Det vil sige, så kommer alle biosimilars. Det er alle dem, som er copycats. Dem kunne vi også godt tænke os. Vi har ikke nogen præferencer. Vi vil også godt arbejde sammen med dem, hvis de har lyst til at differentiere sig ved at arbejde sammen med os. Det her det er en lidt busy slide, har jeg fået at vide, og nogle gange så tager det en halv time at præsentere den. Jeg vil bare kort prøve at bede jer kigge på den her og på den her. Skal du vise herovre? Ja, tak nu ikke. Den her og den her. Jeg kan gå herover og pege så. Det her, det er effekten, hvis vi laver det her en kombinationsbehandling, som jeg talte om. Altså immunterapi og platin. Så behandler man alle patienter, og man har en effekt, en patologisk complete remission på 24%. Det vil sige, at der er 24% af tilfældene af dem, der er blevet behandlet. Så når lægen åbner op og kigger, er der noget kræftstof tilbage i brystet, eller hvor det måtte være, så kan de ikke finde noget. Hvis man sammen med os går ind og siger, jamen vi vil kun arbejde med dem, som har den største sandsynlighed for at have effekt, så siger vi, jamen vi analyserer 3 biopsier, og vi behandler den bedste. Så skærer vi godt nok 2/3 af markedet væk. Men vi får altså også en effekt, som går fra 24 til 44. Og det er deraf, at de plus 80% de kommer i effekt. Det lyder måske ikke så attraktivt for de 3 store, som ejer 95% af markedet, men for de 27 andre aktører i markedet, som måske i dag sidder med 0,001% af markedet og omsætter for et par 100 millioner US dollar, der vil de med vores løsning lige pludselig kunne se ind i $1 milliard stort marked. Der er mange andre scenarier, der kan udspille sig her, men det er bare for at give et eksempel på, hvad er det for en værdi, vi leverer. Og vi prøver jo også, altså jeg sidder jo bare og slikker mig om munden, når jeg hører Gubras deres licensaftale. Og han vil ikke fortælle noget om, hvor stor en royalty fee de havde. Jeg er sikker på, at den er over de 5%, som jeg har sat ind i vores eksempel her. Men hvis det er ikke usandsynligt, bare i en indikation, det kunne være i blære, hvor der er et årligt marked på 5-6 milliarder US dollar. Der er nogle aktører, de omsætter for et par 100 millioner dollar. Hvis de arbejdede sammen med os, så er det ikke usandsynligt, at de kunne komme op over 1 milliard. Hvis vi får 5% royalty af den gain, som de har i deres omsætning, så vil det svare til, at vi vil have en royalty på cirka 50 millioner US dollar om året. Og det er, hvis man ser på vores market cap, så er det rigtig, rigtig fint. Hvem er det, der kunne være interessante at tale med? Det er nogle af alle de her, jeg kan sige, vi taler med flere af dem, der er på slidet her. Der er ikke noget odiøst i det, det står også i vores kvartalsrapporter. Ikke hvem det er, så jeg vil ikke pege, men det er nogle af de her, vi taler med, som er interesseret i at arbejde videre med os. Det er måske nogle af dem, som er kommet lidt sent ind i markedet for immunterapi, og de vil godt have en turbomotor, som kan bringe dem frem foran af de ledende aktører i markedet. Hvad har vi af inflection points? Jamen vi har, de næste 12 måneder, der har vi
det her, som jeg talte om. Vi har readout her før sommerferien, Q1. Vi har allerede fået accept fra den samme forskningsorganisation nede i Schweiz, at vi får det næste batch af patientdata ind her efter sommeren, og det betyder, at vi omkring årsskiftet, der kan vi have den næste parat. Når vi er den her parat, så starter vi en FDA-ansøgningsproces omkring regulatorisk arbejde og godkendelse, og det er noget af det, der skal bringe os hen til en situation, hvor ala Gubra, hvor der er nogen, der kommer og siger, okay, vi vil faktisk godt investere eller købe eller starte et samarbejde, som kan på et senere tidspunkt lede til en overtagelse. Må jeg lige spørge? Ja. Jeg tænker, altså det vi får data på her, Ja. det er prædiktionsevnen på DRP, går jeg ud fra, ikke? Eller hvad? Eller er det, altså taler vi om et studie, hvor jeres platinstop også er involveret, eller hvad? Nej, vores predictor er generelt på platin, så i og for sig er også cisplatin. Ja, det er det. Det er det. Efterhånden som det her kommer i løb, så regner vi med, at altså, vi taler med Key Opinion Leaders globalt og forventer at få data og studier ind på både blære og bryst og endometrial her i løbet af efteråret. Her der er nogle af, det er vores blærerøvsslide, det er nogle af de Key Opinion Leaders, som vi taler med, eller som er en del af vores netværk, og de er tilknyttet vores virksomhed. Vi har Solange Peters her, som jeg vil pege på. Vi har også Fred Hirsch, en nordmand, som faktisk de sidste 25 år har været i USA, og i dag ledende kræftoverlæge på Centret for onkologi i Mount Sinai i New York. Men ellers kan I se, at det er et bredt spektrum af Key Opinion Leaders fra Europa og USA. Vi er et lille team. Vi har faktisk en burn, som hvis jeg så, der stod 230 til 250 millioner i research cost hos Gubra. Det kunne dække vores udgifter i 50 år. Vi arbejder med et burn på cirka 1,5 til 700.000 kroner om måneden. Så det er en 5-6 millioner om året. Så det er markant lavere, men i et marked, som har tilsvarende stor upside og potentiale, som vi arbejdede, eller som vi hørte om i Gubra. Og det synes vi jo er en interessant case for investorer at se ind i. Lavt burn, højt upside. Så hvis jeg lige skal slutte af her. Vi er et præcisionsmedicinselskab. Vi har vores egen løsning. Ja, nu står der dobbelt. Vi er jo så plus 80% i den responsrate, som vi kan levere. Vi har mulighed for at differentiere det produkt, som de her immunterapiproducenter de bringer til markedet. Vi har nogle spændende inflection points, som er lige foran os de næste 6 måneder. Vi har globale dialoger og partnerskaber, både med læger og med Big Pharma. Og vi har en klar og klarlagt rejse mod dels at blive introduceret i guidelines. Det hjælper vores Key Opinion Leaders også med. Og FDA-approval, og også en exit på et senere tidspunkt. Det var faktisk det, som jeg havde tænkt mig og planlagt at tale om i dag.